Vil du se? Hola! Hej se! Nå er det inde. Der var du! Lidt klog. Det var sjovt, hvis han rager rundt med den. Ja, ja. Nå, du får nyt tøj på. Nå, det er jo fint. Men lidt af en snegl med et hus på, ikke? Nå, hvor er du så dygtig. Nå, hvor er du så dygtig.